working 9 to 5. Jeg glæder mig til at prøve at spille teater igen. Det er jo lang tid siden, jeg har gjort det, så det bliver sjovt at prøve her. Og så er det jo noget fed musik, så det bliver en fest. Karø er jo, udover at være en god skuespiller og sanger, er også showman en af en kendt. Jeg spiller Mr. Hardy i forestillingen, og hvis ikke man ved, hvem det er, eller har set filmen, så er det bare en idiot. En virksomhedsleder, som ikke helt har forstået, hvordan man skal være. Tror, det var vigtigt for os at finde en karismatisk, sjov figur, en spiller, som kan bære den her Mr. Hart. Fordi han skal gå hele den der balancegang med at være dybt charmerende, sindssygt godt syngende, men også kunne spille dum svin. Og det har jeg fuld tiltro til, at det kan Michael Karø. Han er et rigtig, rigtig godt valg. Nej! Bortset fra en enkelt rolle som Richard Løvehjerte ude i Dyrehaven for Det Kongelige Teater, da det lavede Robin Hood, så er det i virkeligheden 18 år siden, at jeg spillede teater sidst. Så det, det bliver spændende at komme i gang igen. Jeg har jo set filmen Back in the Day, og så har jeg, efter at det kom på plads, at jeg skulle være med, så har jeg faktisk set en bootleg-optagelse af Broadway-musicalen. Og det ser jo helt fantastisk ud. Så hvis vi bare kan komme nogenlunde i nærheden af det, så bliver det rigtig godt.